mange kan godt komme alt muligt i. Man kan både komme cocktailpølser i, man kan komme hakket løg i, man kan komme... ja, der findes stort set ikke det, man ikke kan komme i. Jeg plejer bare at komme krydderier i det her, og så laver jeg det på min helt egen måde. Der er ikke andet end det, jeg viser her på den her video. Lige så snart er det færdigt, som I kan se nu, så begynder der lige noget. Men husk, altid først, når det hele er godt, der må ikke være noget, der er rødt. Så er du sikker på, at jeg har fået det, jeg skal have. Men fyld til, at det skal være spiseligt og smage godt. Imens, det gør jeg faktisk inden jeg går i gang, der sætter jeg pastaen over her. Og så er det faktisk lige så snart pølsesovsen er færdig, så passer det rigtig altid med, at pastaen også er færdig. Så sådan ser det ud. Så er vi der, hvor jeg synes, at det har fået den rigtige farve. Og så hælder jeg det her puré op. Og der skal tilsættes mere vand. Men det ser du lige først, når du først begynder at røre rundt i det. Så begynder du at se, hvor meget det har brug for vand. Jeg siger altid, man skal i hvert fald sådan cirka have en liter vand mere i, det skal man, for ligesom at få den rigtige sovs. Men så skal det her i princippet bare stå og koge lidt. Og så kan man altså tilføje, som jeg sagde, løg, pølser, bacon, salt, krydderier generelt. Alle former for krydderier, alt efter hvor stærkt man vil have den. Jeg kommer tit en masse chili i, for jeg kan godt lide stærk mad. Men det er jo så op til folk selv derude i stuerne. Så nu kommer jeg til at sætte lidt vand, og så skal det egentlig bare stå og koge. Og så er det faktisk klar til en gang pasta med kødsovs, som jeg synes er den, hvad skal man sige, den billigste ret, der smager bedst. Sådan vil jeg sige. Som I kan se nu, så er pastaen ved at være færdig. Og det er kødsovsen også. Jeg vil lige sige en ting mere. Man kan altså også komme ris i. Det smager altså også godt sammen. Så mange ting kan kommes i. Men min simpel opskrift er altså 2 pund fars. Fuldstændig ligegyldigt om det er oksekød eller grisekød. Jeg kan lige begge dele. Det har en betydning for mig. Og så en gang pasta til. 3 dåser puré. Og tilsmag af salt. Min er uden det jeg nævnte før, nemlig cocktailpølser og bacon. Men det kan man altså som sagt også komme i midt. Det er ganske simpelt og enkelt. Puré og oksekød, fars eller svinekød også, kan du også bruge. Det er de der bakker der. Og jeg siger, det er billigt ret, fordi man kan altid gå efter tilbud, når de har fars til kun 15 kroner eller 20 kroner, så kan man altså få en meget billig ret, for pasta koster jo ikke særlig meget. Så det her, det var altså pasta med kødsovs. Velbekomme derude.